Hvad fanden er det med dig? Det er sgu da ikke... Tror du er hemmelig nu, eller hvad? Hold 110 smøger. Så er sgu da ingen vidunder, at du lyder som Karius og Markus. Hey, jeg har rent faktisk skruet nogle af de skruer i den der boks. Ja, så er du da ved at være tømmer. Nu er du ikke. Jeg er faktisk så tæt på at være tømmer. Det går helt ondt i mit kranium, for jeg hader tømmer. Men man kan jo ikke hade sig selv. Jo, så holder du bare op med at eksistere. Velkommen til filosofitimen. Her er Peter. Ikke de her to i hvert fald. De her to. Hvornår er det sket? De spiller Magic. War is truly evil! Det er den tunge maskingevær, de har fundet frem der nu. Du har grov kiks, ikke? Der er en, der kom med en grov kiks. Jo, det er pænt der. Sal. Sal, kan I få et smil? Sådan der. Godt arbejde. Du får en hjemmeside på billederne, der ligger. Det er fandme godt. Prøv igen, Bangalore! Burn the hole! Det var for sjov. Nej, der er en del bag det hele. Kig på hjælpen. Det gør jeg også. Er du klar, morgen? Den optager jo. Det er bare et mærke. En er bedre, Kim. Den er et pænt mærke. Fyr ham ned, fyr ham ned. Det var god den der. Det var for jeg sagde sådan noget, det er helt ærligt, men det kan da ikke blive grimmere. Det er jo fandme, han er lige der, han har 100 kilo mere, end han har. Det er præcis. Han ser så fed ud, det er helt ufatteligt, men... Det er meget socialistisk, det der! Sådan er kapitalismen. Han er på MTV. Jeg synes, det Han er så rigtig fedt. Giv den en chance, se hvad der sker. Prøv at være på ballen, hun var god. Skål! På biljagt. For det er der skal have tekster. Det var bare Så er det ikke skål. Så er det trapper. Sådan er kapitalismen. Hun så gerne, jeg med snød. Det er det rige. Lokalist. Jeg synes, men det er sødt. Så har vi tredje vers her. Se hvad der sker ved I så. Det bliver fedt. Og den der. So man, fuck. Nej, hvor du gør den? Ikke slips. Jeg skal lige have trukket bukserne så højt op, som jeg overhovedet kan lige nu. Nej. Jeg vil gerne så lige over langt til. Men nej, ikke Nej, under armen! Jeg vil have den under armen! Det kan jeg ikke under armen. Ikke under armen. Kun brystkasse. Kun brystkasse. Jeg er alligevel synd. Ved du hvad? Du er røvhul for at finde det her. Hvor skal den hen? Hey, Kenneth, filmer det. Kan du flytte jer? Bare sæt den. Jeg kan det, du skal på Facebook.
Havde nogle 10'er? Og der skal bare rykke så hurtigt, som du har en 5'er. Ja, tak. Ja, men I starter med de 2, så sætter vi en mere på til jer. Hvem skal have lov til at trække den først? Træk er, at du skal rykke den der vej nedad, hvis du starter heroppe. Og så rykker du bare så hurtigt. Det gør ikke mere ondt, hvis man stille og roligt. Gør det ikke? Jo, stille og roligt, det gør. Det går bare langsomt. Hvor mange en ting du skal vide, før du gør det der, ikke? Der er med Skridt inden for rækkevidde. Så gør det ordentligt. Jeg har jo betalt for det. Jo, meget fedt. Og jeg på lige. Er I klar? 1, 2, 3, nu! Sæt på igen, der var Sæt på igen. og riv den anden vej. Så riv den anden vej næste gang. Ja, skal man ikke rive den anden vej? Jo, det var du helt selv. Tak til hende der sidste år, der viste, hvordan det skulle gøre, så hun sådan hele tiden gjorde det mange sådan hurtige små brik, hvor hun satte det samme på. Ja, den synes jeg springer over i år. Du må gerne rykke igen. Den der, den ser ikke ordentligt. Jamen altså, 5'erne er først ikke sidder, når du Så vil jeg være der. Du trækker bare en gang til. Fedt eller sådan noget. Jeg synes, vi har alt for meget ud af det der. Nej. Jeg tror, jeg har. Der er vel 40 af dem her. Den ligger bare for dig. Det var lige. Jeg vil godt lide købe. Den vej. Alle dine muskler. Det gør præcis lige sådan, som det plejer. Den her vej. Ja. 3, 2, 1. Go! Det ser godt ud. Den gik i stykker. Det var ikke. Nej. Den her gang. Er du klar? Nej. Dobbelt slagkamp! Slåbomben koster altså flere penge. Aldrig. Nej, lad være, mand. Jeg filmer Henrik. Få det igen. Jeg filmer Henrik. Henrik bliver filmet. Det er du ved at brænde kameraet af.